Hærvejen. En rute, der kører fra midten af Jylland til den tyske grænse. Hvert år er der flere hundrede, der går op og ned af den gamle danske sti. En sti, der gennem tidernes løb har været vidne til historiske begivenheder og geografiske fænomener. Men Hærvejen har et problem. Ud af årets 12 måneder er der kun turister, der begiver sig op og ned af den i 3 af dem, navnligt juni, juli og august. Dette betyder, at de folk, der arbejder på eksempelvis herbergerne, bliver nødt til at lukke deres forretning ned, for at tage andet sted hen for at tjene penge. Et andet, men lige så stort problem er, at meget få personer kender til Hærvejen. Jo vist kender de til nogle af de begivenheder, der skete, men det er ikke mange, der ved, at Hærvejen var det sted, hvor det fandt sted. Denne tendens er mest tydelig hos unge mennesker, der har ingen anelse om, hvad Hærvejen er, eller at den overhovedet eksisterer. Men hvordan kan man få flere besøgende til Hærvejen, når en stor del af befolkningen ikke ved, at den eksisterer, og vigtigere, hvordan kan man få besøgende i off-sæsonen, uden at tage folk, der normalt ville besøge den i højsæsonen? Vi foreslår at tage kontakt med grundskoler, således at de kan besøge Hærvejen i de sæsoner, hvor majoriteten af de besøgende ikke er der. Dette passer godt med grundskolernes kalender, i det at de har sommerferie, hvor højsæsonen på Hærvejen finder sted. For at gøre denne proces så enkel og intuitiv for grundskolerne som muligt, kunne man eventuelt tilføje en ekstra side på Hærvejens egen hjemmeside, designet specifikt til grundskolerne, og designe pakketure, der tilgodeser grundskolernes behov. Det ville ikke kun være historie og geografi, som kunne være på programmet, men også andre aktiviteter, som allerede eksisterer på Hærvejen, kunne være med til at gøre en sådan tur uforglemmelig. Hvad er fordelen dog ved at få grundskolen til at besøge Hærvejen som en del af undervisningen? Det vil skabe mere opmærksomhed hos børn og unge, der ville sprede dette til deres forældre. Hvis flere og flere grundskoler tog ud på Hærvejen, ville det gøre ruten mere synlig for både unge såvel som forældre. Det ville også betyde en større indtægt for lokalsamfundene, og at de ikke ville være nødsaget til at lukke ned i off-sæsonen. Dette ville i sidste ende også betyde, at der ville være flere penge til at forny og forbedre de allerede eksisterende faciliteter, således at en tur på Hærvejen ville blive gjort endnu bedre.